i Jesu navn. Om aftenen, den samme dag, den første dag i ugen, mens disciplene holdt sig inde bag lukkede døre af frygt for jøderne, kom Jesus og stod midt i blandt dem og sagde til dem, fred være med jer. Den han havde sagt det, viste han dem sine hænder og sin side. Disciplene blev glade, da de så Herren, og Jesus sagde igen til dem, fred være med jer. Som faderen har udsendt mig, sender jeg også jer. Da han har sagt det, blæst han ånde i et mosag, modtag heligånden. Forlader I nogen deres sønder, er de dem forladt? Nægter I at forlade nogen deres sønder, er de forladt? Men Thomas, også kaldt Didymus, en af de tolv, havde ikke været sammen med dem, da Jesus kom. De andre disciple sagde til ham, vi har set Herren. Men Thomas sagde til dem, hvis jeg ikke ser navlemærkerne i hans hænder, stikker min finger i navlemærkerne og stikker min hånd i hans side, tror jeg det ikke. Otte dage efter var hans disciple er samlet, og Thomas var sammen med dem. Da kom Jesus, mens dørene var lukkede, stod midt i blandt dem og sagde, fred være med jer. Og derpå sagde han til Thomas, Ræk din finger frem her, mine hænder. Ræk din hånd frem og stik den i min sider, og vil jeg ikke vantro, men troende. Thomas svarede, Min Herre og min Gud. Og Jesus sagde til ham, Du tror, fordi du har set mig. Særlig er de, som ikke har set, og dog tror. Jesus gjorde også mange andre tegn, som han til så, det er der ikke skrevet om i denne bog, men det er skrevet for, at I skal tro, at Jesus er Kristus Guds søn, og for at I når I tror, skal have liv i hans navn. Amen. Vi er efter påske. Det er vi i kirkeåret. Vi har jo nu Seks søndage nummereret efter påske, første, anden, tredje og så videre indtil sjette søndag efter påske, frem imod Pinsehøjtiden. Efter påske. Men det er vi da også, og frem for alt langt mere afgørende og vidtrækkende, er vi det i et verdenshistorisk perspektiv, i menneskehedens, i frelseshistoriens perspektiv i Guds kalender efter påske. I Guds kalender fremstår påskedagen som den mest revolutionerende og skældsættende dag. Vi lever nemlig efter påske i evangeliets lyse dag efter verdenshistoriens mest afgørende begivenhed, Jesu Kristi opstandelse på tredje dagen efter korsdøden. Det var da i allereneligst forstand en god morgen, sådan som nu er kommet til at stå i Matthæusevangeliet evangelis gengivelse af kvindernes møde med den opstandende morgen. Jesus hilste dem med god morgen. Jeg indrømmer, at jeg i første omgang opfattede det som lidt flat at man havde valgt den oversættelse. Men ved nærmere eftertanke er det jo fantastisk fint. God morgen. For ingen morgen har vel været bedre end den på tredje dagen efter langfredag. Og kristen troen, kristen livet, Og menneskers evige frelse, står eller falder jo med fakticiteten af det, der fandt sted den morgen. At det virkelig var sandt og faktisk. For, siger Paulus, er Kristus ikke opstået, så er vores prædiken tom, og jeres tro også tom. Er Kristus ikke opstået, så er jeres tro forgæves, og så er I stadig jeres synder. Vores frelse, alle menneskers frelse, beror på det, der skete tredje dagen. Den tredje dag, som var den første dag i ugen, søndag. Med det, som den dag står for i frelseshistorien, så var det da med fuld ret, at den kristne menighed, helt fra urkirkens dage, valgte at lade søndagen afløse sabbaten. Søndagen blev hviledag, helligdag, Kristi opstandelses fejringsdag. Så hver eneste søndag fejrer vi Kristi opstandelse, for det var en søndag morgens skøn, hvor frelser stod op af graven, har vi lige sunget. Søndag efter påske, det er hver eneste søndag, hvor vi samles som kristi menighed på denne jord efter påske. Den tekst, vi har læst sammen, opholder sig jo ved selve påskedagens aften, og så ved søndagen efter. Uhyre indholdsmættet er jo dette skriftafsnit i Johannes Og det beskæftiger sig også med den spænding, som rådede, især hos en af de tolv, i dette otte dages forløb fra påskedagen frem til første søndag efter påske. Ham skal vi, Thomas, skal vi stanse en del for i dag, for det gør teksten. Men først er det nok rigtigt, at vi noterer os det, som største parten af discipleflokken gennemlevede og erfarede, disse aftentimer på første dagen, påskedagen. De var jo i en tilstand af skuffelse, frustration, rådvildhed, og navnlig står der af frygt. Og derfor havde de garderet sig efter bag lukkede døre af frygt for jøderne, står der. Spørgende. Usikre over for fremtiden deres årlange samvær med mesteren havde fået en bræt og sønderknuste ende. Det er uden for byen, på til højen. Og det som de to, der vandrede sammen med Jesus på vej mod Emmaus, påskedagen, aften, det de gav udtryk for, det var vel det, der fyldte hele flokken. Vi havde håbet, men... Det håb, de havde haft, var bristet. Det gik ikke, som de havde forventet. Og som mesteren havde været udsat for forfølgelse og torturer og korsfæstelse, kunne vel hans disciple med rette frygte, at noget lignende kunne overgå dem. De sad inde bag lukkede døre af frygt for jøderne. Og så havde kvinderne rapporteret, at de havde mødt den opstandende. Han lever men den rapport. Den havde de står der i skriften, mødt med vandtro. Hovedrøsten. Snak. De har jo selv været vidne til, at Jesus havde opgivet ånden. De vidste, at han var gravlagt. Eftertrykkeligt. Død. Men dette er for tvivlens univers som de sad midt i flokken der bag de lukkede døre, oplevede noget forunderligt, som er udtrykt i en sætning, som jeg har noteret mig, faktisk kommer tre gange igen i vores tekst. Vidunderligt skøn. der kom Jesus. Da kom Jesus. I fredsøg om opsøgte han dem. uden at de lukkede døre holdt ham ude. Han kom. Jesus. Hvad kom han med? Jo, han sagde som det allerførste, fred være med jer, shalom. Det ord, som rummer mere end ophør af krig og ufred. Som rummer harmoni. At alt er blevet, som det skal være, som det var fra begyndelsen. Fred. I dobbelt forstand. Fred med Gud. Objektivt set. Og Guds fred, sådan som den subjektivt kan opfattes og opleves i hjertet og samvittighed. Fred med Gud. Den konflikt, der var opstået, da vores første forældre brød. Guds vilje, faldt i synd, udlukkedes fra paradiset, kom på distance fra Gud, der er skaber og himmelske far. Det forhold var genoprettet. Shalom. Der var genført et fornyet, helet forhold til den hellige Gud, bragt i stand ved det, som Jesus nu helt fysisk konkret demonstrerede for sine disciple. Han viste dem sine hænder og sin side. Der skulle ikke være nogen tvivl. Det var ham. Ham, der havde været festet til korsets planke, med navler igen både hænder og fødder. Det var ham, der nu var sammen med dem. Og han demonstrerede ved at vise dem hænderne og siden at der var betalt en pris for denne fred. For dette genoprettede forhold til himlens Gud. For han, som den aften brød de lukkede døre og frygtens indeklemthed hos disciplene. Han havde de foregående dage sprængt to andre døre, eller måske rettere porte, Forhænget i templet, som jo effektivt havde holdt alle ude fra den hellige Guds ansigt i det allerhelligste, det forhæng var revet i stykker fra havnen. Så adgangen ind til det allerhelligste blev åbnet. Ikke bare for jøder, men for jøder og hedninger. Fri og åben adgang. Porten var sprængt men også dødsrigets porte sprængtes. Jeg holder så meget af væk, eller hvad hedder, i Viborg Domkirke, om Kristus, der kommer ud af dødsriget, med Adam og Eva ved hånden, og alle de andre troende efterfølgende. Han sprængte porten. Dødsriget er åbent til en opstandelse, for han opstod som en første grøde af de hellige dødsrigets porte åbnedes. Der blev stiftet fred, skriver Paulus, ved hans blod på korset. Det var baggrunden for det, Jesus kunne tilsige sin disciple påskedags aften. Han stiftede fred, da han ved korset forsonede både jøder og hedninger med Gud i et lame. Fred i Kristus, ved hans død og opstandelse. Og nu tilsagt de bange, frygtsomme, tvivlende disciple samme dags aften. Den virkelighed åbner fri og åben adgang til Guds fred, også i hjertet og i samvittighed. For disciplene ændredes situationen markant ved det det samvær med Jesus. Fra vantro og rådvildhed, frygt, til glæde og frimodighed. For Jesus kom og overbeviste sine venner. Påskedag satte på en helt speciel måde pustespilsbrikkerne på plads. Troen fik indhold og substans efter flere års kamp, så næser vi det jo i evangelierne. Troen var ikke lige stærk til alle tider for hans disciple, da de vandrede sammen med ham. Men som det skete for Johannes, da han kom ud til graven, han så og troede, står der. Man kan godt spørge sig mig, Johannes, har du ikke troet før? Jo, men opstandelsen satte det hele på plads. Nu var der indhold. Mødet med en det er den linse, hvor igen Jesus relationen fik klarhed for disciplene. Men Thomas. Jeg læste et ord mere, da jeg læste teksten, det som I har kunne se i jeres bibler, hvis I fulgte med. Jeg læste et "men". Det "men" står der faktisk i teksten. Det "men" står der i vores gamle bibeloversættelse. Det "men" finder vi også i andre bibeloversættelser. Men, Thomas, for der er et spændingsforhold, et konfliktforhold imellem de 11 eller 10, som de vel var nu, og så Thomas. Men, Thomas, han var i en særlig situation. Det er ikke meget, vi kender til ham, Thomas. I de tre første evangelier møder vi kun hans navn i apostelfortegnelsen. I Johannes evangeliet møder vi ham et par gange. Men han var altså, står der i vores tekst, en af de tolv. Det var noget ikke uvæsentligt at få at vide om Thomas. Han var en af de tolv. Han var altså på et tidspunkt udvalgt af Jesus. Han er jo brudt op fra det liv, han havde levet og var gået ind i efterfølgelsen af Jesus sammen med de andre, en af de tolv. Vi møder hans navn i forbindelse med øh, Jesu opbrud for at komme til Betania ved Lazaruses død. Jesus tøvede som bekendt med at bryde op for at komme til hjemme i Betania, men efter en tid, så besluttede han sig for, at han ville alligevel uanset al risiko for, at det kunne blive med pågribelse af jøderne. Og Thomas prøver at advare, men siger så, okay, så går vi med, så vi kan dø sammen med dig. Thomas havde der en vis relation til at omsorg for Jesus. Og da Jesus taler om, at, at disciplerne skal torsdag aften taler han til dem om, at disciplerne skal kende vejen, eller følge ham på vejen, der hvor han går hen, så siger Thomas, hvordan skal vi kunne det? Vi ved jo ikke, hvor du går hen. Og det bliver anledning til det helt centrale ord i Jesu mund. Jeg er vejen, sandheden og livet. Sagt til Thomas og de andre på Thomas' foranledning. De gange vi møder Thomas, på den måde er det vel ikke ligefrem udtryk for den helt vidtgående, indgående erkendelse af, hvem Jesus er og hvad han skal. Men han var en af de tolv. Det har han været formodentlig, da de blev sendt ud for at vidne om Jesus, for at gøre undergærninger, helbrede syge, uddrive dæmoner i Jesu navn. En af de tolv havde vel inkluderet Thomas, sådan må vi tro, det var. Må ikke også, han var fælles med dem i ordstriden torsdag aften <coughs> i nadversalen, hvor de tolv indbyrdes diskuterede, hvem af os er mund den største. Thomas har formodentlig været med. Han var også fælles med dem. Nogle timer efter i Gethseman, da der står der, alle sammen faldt i søvn, svigtede mesteren i denne afgørende Gatseman-time. Og så står der, meget markant i teksterne, at de lod ham alle sammen i stikken og flygtede. Alle sammen, inklusive Thomas. Han var i selskab med dem, også da de stod der på afstand af korset, langfredag eftermiddagstimerne. Men alle hans bekendte så til med alt dette på afstand. Thomas med. Fælles med de andre i forfærdelsen, der fyldte dem denne dag Vantro, undren, han var ligesom de andre med på at betragte kvindernes tale om Jesu opstandelse som løs snak. Nogle af disciplene sagde ham, at kvinderne havde forfærdet os ved det, de sagde. Thomas var en af dem. For dem alle sammen, Thomas inklusive, var tvivl og vantro skepsis udgangspunktet påskedags aften. Og så var der altså sket det, som vi allerede har stanset for, at Jesus var kommet til dem, dem der var samlet påskedags aften. Jesus havde åbenbaret sig for dem, og en erkendelse af opstandelsens virkelighed var født i deres sind. Og det kunne spores på dem. De var jo blevet noget anderledes, fyldt af glæde og håb. Hvor det ikke optaget dem i deres indbyrdes samtale? Også når de har mødt Thomas. Han som åbenbart var gået sin egne vej og ikke havde været med denne søndag aften på første dagen. Thomas, Jesus kom. Vi så ham. Han talte til os. Vi erfarede hans fred i vores tanker. Vi har set herren. Thomas kunne bare ikke godtage det. Hvad hjalp det ham? Det, det overvandt jo åbenbart ikke hans tvivl og hans skepsis. Thomas var sådan skruet sammen, at, at han måtte have syn for sav kommer ind i domkirken i København, så vil I se først og fremmest Jesus i kirkens front, men så alle de 12 apostle, inklusive Thomas. Læg mærke til, hvordan Thomas er fremstillet af Torvaldsen. Thomas med en vinkel i hånden eller over skulder, hvordan han nu har den. En vinkel. Jeg var nylig i Rom og besøgte Laterankirken i Rom, hvor de også har disse apostle. Og så der var Thomas beskrevet med en vinkel. Han var en af dem, der ville have en mål og korrekthed på det hele, Thomas. Sådan har man åbenbart opfattet ham. Tvivleren. Den spørgende. Der var vel ikke noget... <coughs> Undskyld. Der var vel ikke noget, Thomas heller havde ville, end om man kunne have taget del med de andre i glæden, i frimodigheden, jublen, over, at Jesus lever. Han kunne bare ikke. <coughs> for så vidt er der jo noget, noget redeligt eller noget ægte over Thomas. Opstandelsen fra de døde var for ham for så vidt ikke noget uhørt. Eller var for ham noget uhørt, når det galt en realitet her og nu. Man kendte til i samtidens kultur, i den græske kultur, at der var en vis opstandelsestro i form af en tanke om sjælens udødelighed, en frigørelse fra lægemets tempel. Sådan kunne man i græsk kultur tænke om livet efter døden. Det, at, at de pågældende måske levede videre i deres værk, i deres ord, sådan en form for opstandelse, var det jo ikke disciplene vidnede om over for Thomas'. meget moderne tænkning prøver også på samme måde at forestille sig, at opstandelsen må opfattes. Men det var ikke bevislighed for sådan en opstandelse, Thomas søgte. Også jøderne havde forestillinger om en opstandelse fra de døde. Vi læser om, at, at i modsætning til sadokererne, troede på opstandelsen. Og Martha taler også om, da Lazarus var død. Jeg ved, at han skal opstå i opstandelsen på den yderste dag. Men det var heller ikke bevislighed for sådan en opstandelse, Thomas søgte. For det var jo egentlig ikke det, de havde talt om, de andre. Han havde brug for hjælp til at tro på den læmelige opstandelse på tredje dagen. At Jesus, som var gravlagt i Josef og i have, fysisk lægemligt var opstået fra graven, havde efterladt den tom, og nu havde opsøgt sin disciple påskedags aften. Det, som Jesus jo egentlig også flere gange havde talt med sine disciple om, han skulle til Jerusalem, lide meget af de ældste dø, men på tredje dagen opstå, det havde han jo sagt. Det er Thomas havde brug for at få bekræftet var, at Jesus, som fredag var blevet navlet til et kors, og 100% sikkert var død, blev gravlagt i Josef og Arimatæers have, at han havde sprængt dødens lænker, og igen synligt, læmligt, havde mødt sin disciple. Jeg kan bare ikke tro det, sagde Thomas. Og hvor var, hvor var han egentlig moderne i sin tvivl? Vi tror ikke på andet end det, eller jeg tror ikke på andet end det, jeg kan tage og føle på. Det er virkeligheden. Denne materialistiske virkelighed, som mange mennesker er bundet af. Eller at troen bare bliver noget med subjektive følelser og oplevelser. Uden hold i en objektiv virkelighed. Hin dag i Jerusalem. Og der, der, kunne jo give så mange forklaringer på det, som andre hævdede og berettede. Bortforklaringer. Dem er der blevet givet hundredvis af op igen århundrederne. hundrederne. Hallucinationer. Ønsketænkning. Synsbedrag. Skindød. Eller disciplerne har taget hans læge med og fjernet det. Drøftelsen af, hvad der ligger i Jesu opstandelse, dukker jo op igen og igen, også i dansk kirkeliv. År efter år kommer vi ind i en debat om, hvordan skal vi forstå Jesu opstandelse. Den var temmelighed for få år siden. Og der var præster, der sagde, jamen, jeg har det faktisk dårligt med. Jeg kan have det dårligt med, at jeg ved en begravelse skal prøve at indgive folk et falsk håb, som jeg ikke selv har. En underlig udtalelse, må man sige, er en ordet forkyndelse for der skal stå med et centralt vidensbyr, ikke mindst om Jesu opstandelse fra de døde. Men nu el, de andre altså, var altså blevet opsøgt af Jesus. De havde mødt ham. Selv Peter havde fået et personligt møde med Jesus, uanset hans fatale svigt i ypperste præstens gård. Jesus havde mødt ham. Thomas. Thomas var udenfor. Ville være egentlig gerne. Om han også fuldt og helt kunne have sluttet sig til dem og taget del i lovsangen til den opstandende. Og jeg kan forestille mig, nu kommer min fantasi lidt i spil, jeg kan forestille mig, at de andre vel i deres omsorg for bror Thomas, har gjort alt muligt for at forsøge at overtale ham i disse otte dage. Han var jo en af dem. Må ikke de også, det kunne jeg da tænke mig, har taget ham med ud til den tomme grav, Thomas? Se? Graven er tom. Jeg tror, de også har mindet ham om noget af det, Jesus har sagt i månederne forud, om det, der skulle ske i Jerusalem og det, der nu faktisk havde fået det helt afgørende indhold for dem. Thomas blev bare ikke overbevist. Vantroen og tvivlen finder altid andre forklaringer. Jeg troede det engang. Regne helt sikkert med det og fulgte Jesus. Men nu er det med Jesus ligesom kommet på afstand. Sådan er der mennesker, der oplever det. Det kan være på grund af nogle forhold, i deres erfaringsverden. Det kan være nogle forhold i deres tankeliv. Tvivlen nager og anfægter. Og dog måske er de fortsat fysisk en del af fællesskabet med Guds folk. Lytter til Guds ord og samles med Guds folk. Men tvivlen tager magten fra tid til anden. Vi tror, At de andre, fra tid til anden i løbet af de otte dage, har sagt til sådan indbyrdes til hinanden, Hva, hvad skal vi stille op med Thomas? Hvordan skal vi hjælpe Thomas? Og så er de gang på gang kommet til kort. Kunne de dog bare have taget ham med til Jesus? Sådan som vennerne til den værkbrugende jo gjorde, da de skulle have hjælp til den værkbrudens krise. De bar ham hen til Jesus, og så fik han et møde med Jesus og fik hjælp. Eller sådan som Philip, da han havde mødt Jesus og skulle hen til sin ven Natan og sige til ham, kom og se, mød Jesus. Det kunne de bare ikke. For de havde jo ikke styr på, hvor Jesus var. Men så kommer sætningen igen. Nu søndagen efter, første søndag efter påske, der kom Jesus. Der kom Jesus. Denne herlige, befriende sætning. Der var ingen vej, der syntes at føre frem for Thomas selv, men der kom Jesus. Kom. Trods de lukkede døre, som også den aften lukkede disciplene inde. Kom. Ligesom han kom denne mørke nat på søen, da disciplene var i frygt på grund af de store bølger og stormen, der kom Jesus vandrende på søen. Jesus kom til sine venner, da de ikke kunne nå ham. For Jesus havde omsorg, også for den, der var kommet til at gå alene. Han handler ikke bare med flokken, men han kender den enkeltes behov, sådan som det også kom, udtryk, kom til udtryk i mødet med Simon Peter. Han kommer i de hellige samfund, men han kommer også til den enkelte lønkammeret, opsøger os, taler til os igennem ordet. Og hvordan mødte Jesus og denne tvivler, Thomas? Han lyste sin fred. Akkurat som han havde gjort ugen forud for dem, som dengang var samlet. Ikke bare som et ønske. Et pænt ønske. Men noget, som Jesus direkte nu tilsagde Thomas. Det, som han havde vundet og erhvervet ved sin død og sin opstandelse, fred med Gud, genoprettet barnekår, den åbne adgang til faderen, fred være også med dig, Thomas. Sejren over død og satans magt, kunne Jesus dokumentere ved at vise sine hænder og sin side. Fred, også til lidt uroligt og bange og tvivlende sind. Fred. For den før, og fred også, før du føler freden. Men fred som noget, der, der bliver indplantet i dig af Jesus selv ved hans ord ved hans hellige ånd. For følelserne, synger vi en af vores sange, følelserne vækster jo stund efter stund. Men freden, Se, den hviler på sikre grund. Jesu død og opstandelse. Som hans frelsesværk. Og så for det andet, som en understregning af det, som Jesus har tilsagt Thomas, viser han ham sine hænder og sin side. Se mine hænder. Se min side. Jeg er den korsfæstede Jesus af Nazareth men nu genopstandende frelser. Det er jeg. Også for dig, Thomas. Thomas, du tvivlede. Du krævede dokumentation. Du vil ikke tro de andres vidnesbyr. Men Thomas, alt det, du har sagt og tænkt, det har jeg hørt som et længselsfuldt råb efter mig. Nu står jeg her, Thomas, foran dig som din frelser. Vær ikke vantro, men troende. Det, det, kunne godt lyde som en bebrejdelse. Jeg tror ikke, det var det. Jeg tror snarere, det var frelserens skaberord over for en tvivlende Thomas. En har sagt, troen undfangs ved helgenen og fødes af mig. Ja, helgenen gør sin gerning ved ordet. Troen er ikke min præstation, men Guds gave. Og jeg tror, det var den gave, Jesus selv tilsagde Thomas, hvad ikke vandtro med men troende, når du ser mig, når du hører mit ord. Vi læser ikke om, at Thomas gjorde alvor af sit eksperiment det Jesus ellers opfordrer ham til. For Thomas havde set, han havde hørt, Jesus havde mødt ham. Det kan godt være, og nu kommer min fantasi i spil igen. Det kan godt være, at han faktisk havde mest lyst til, som ligesom Peter en dag ved søen, og sige, gå bort fra mig, herre, jeg er en syndig mand. Men i stedet for formedes Thomas' læber til en bekendelse, så stærk og overbevist og så vidtrækkende, som vi vel ikke møder den noget andet sted i evangelierne. Nu udsagt af tvivleren Thomas' mund. Han, som havde været fanget i tvivlens og vandtroens mørke, kan nu udbryde i et min herre og min Gud. Der er så mange forskellige betegnelser som vi møder i evangelierne om Jesus, Guds lam, Guds søn, Messias, ham Moses og profeterne har skrevet om, Guds søn Israels konge, Guds hellige, mange forskellige betegnelser. Men jeg siger at intet sted er bekendelsen stærkere end den som vi hører her af Thomas. En jøde siger til et menneske, sådan havde han jo mødt Jesus som tømrerens søn fra Nazareth. Et menneske, som han er færdig sammen med. Til ham siger han, min Gud. Hvis ikke det var sandt, så var det dybt blasfemisk. Flyttet fra tvivlen til troens fulde overbevisning. Og så er han ikke bare, ikke bare de andres herrer. Ikke bare de andres frelser. Han er min Herre. Min Gud. Altså, vi bekender jo troen, som vi tror på, og så videre. Men vi har lov at bekende troen, som jeg tror. Min Herre og min Gud. Og ingen kan sige, at Jesus er Herre uden ved helgeren. Nej, men helgeren havde indblandet troens troen i Thomas' hjerte, da han hørte Jesu ord. Den korsfæstede Jesus er sandelig opstanden. Han har mødt mig. Han opsøgte mig. Han tilsagde mig fred. Lad så bare alle tvivlens og vandtroens og anfægtelsens spørgsmål komme og trænge sig på. Jeg tror. <tryk> Og så blev han jo, ligesom de andre, et opstandelsesvidne. <coughs> Traditionen siger, at Thomas blev apostel til Indien. Ophav til, at Guds ord ganske tidligt mødte inderne til frelse. Thomas oplevede, sådan som de øvrige ti, at også døren til missionens sendelse blev sprængt. Med frimodighed trådte de frem, sådan som vi har hørt også i læsningen fra apostlenes Skærninger om Peter på Pinsedagen. Frimodigt aflagde de vidnesbyer om det, som de havde mødt i den opstandende frelser. Johannes evangeliet, som vi jo her er tæt ved afslutningen af i vores tekst til denne dag, taler jo om en troens kamp imod vantroen i hele det forløb, som disciplene havde sammen med Jesus, taler også om, at hans egne tog ikke imod ham. Men dem, der tog imod ham, gav han magt til at blive Guds børn, dem, der tror på hans navn, som ikke er født af blod og kød og blod, men er Gud, Guds børn, som kan sige, at vi så hans herlighed. Der var så mange, der tog anstød og gik bort. Der var blinde, der blev seende, der var seende, der blev blinde. Kampen omkring opfattelsen af Jesus var i spænding år efter år, og løgnens far gjorde sit for at blinde dem, der så, så de ikke så alligevel. At se Jesus som den, han er, den opstandende frelser, er ikke noget, vi kan tage af os selv. Det er et under, hver gang det sker. Disciplerne var inde i en voksende tro, men også en radikalt fastslået og fasttømret tro, da de mødte den opstandende det satte tingene på plads for dem. Men så opholder Johannes sig jo også her, og det skal vi slutte med at tale om, med det, at Jesus siger, du tror, fordi du har set mig, særligt de, som ikke har set, og dog tror, og så konkluderer han, at det, han har skrevet, i de beretninger, han har taget frem om Jesus, og ikke mindst beretningerne om Jesus døde opstandelse, det er skrevet for, at I, kære læsere, kære folk, som lytter til Guds ord, for at I skal tro, at Jesus er Kristus Guds søn, og for at I når I tror, skal han have livet i hans navn. Og det sker der, hvor Jesus kommer efter sit løfte, der hvor du standser for hans ord i skriften. Der hvor du mødes med Guds folk om nådens midler, der er han som den, der vil skabe troens overbevisning. Det er, der er skrevet for, at I skal tro. Det er ikke bare en interessant beretning. Det er en trosskabende beretning som Johannes møder os med, også når han beskriver situationen for Thomas. Springe fra tvivl til troens fulde overbevisning, tager du ikke af dig selv. Det må Gud give. Og så får du bare bede den bøn, som den blinde, som Jesus opsøgte. Hvad ønsker du, jeg skal gøre for dig, Herre? Lad mig få mit syn. Lad mig se dig som den, du er. Sæt mig, så jeg ser dig, Jesus troen fødes af Jesu røst talt ved heligåndens besejling igennem det ord, som er givet os i skriften. Jøder søger tegn. Grækere kræver visdom. Vi prædiker Kristus som den korsfæstede opstandende frelser og herrer til tro Og som du er her, må give Helligånden en chance, og han vil så inderlig gerne overbevise ud fra ordet om Kristus. Vi er ofte <coughs> i de sammenhæng, hvor jeg kommer, <coughs> sunget Rosenius' gamle sang, som rummer denne sætning. Du kan ikke tro. O oh, men kære, så hør. Gud har jo sin søn for os givet. Du kan ikke tro, Nej. Men så hør. Tag imod. Lad ham komme til med sin overbevisende gerning. Også der, hvor ordet lyder søndag efter påske. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver, en sand træning i Gud, højlovet nu og første begyndelse i al evighed. Trøst og styrk du, hvor Gud alle dem, som er syge og sorgfulde, enten de er fjernet eller nær. Vær med din nåde i hjælp hos alle dem, som lider under anfægtelser. Stå os alle bi i fristelsens time. Velsign og bevare din hellige almindelige kirker også i den. Velsign og bevare dine hellige sakramenter og lad dit ord have frit løb i blandt os, for at dit rige med retfærdighed og fred og glæde i heligånden må udbredes og vokse, og nådens lys skinne for alle dem, der sidder i mørke og dødens skygge. Vi beder dig særligt for de kristne ud over jorden, som bliver forfulgt, fordi de tror på dig. Og vil vi i dag ganske særligt tænke på dine børn i Sri Lanka, som er udsat for forfærdelige lidelser og ikke så længe siden. Vi beder om, at du vil bekræfte for dem, at du er den levende, opstandende, herliggjorte frelser, der ikke svigter dem, heller ikke i deres krise. Og lad også ved den hændelse, som der skete på ganske forfærdelig vis, lad så også derved dit rige vokse, både der og ud over jorden. Vi beder for vores venskabsmenigheder i Bansko, i Bulgarien og Konso i Etiopien. Minder dig om Samuel og Catherine i Peru, og missionærerne David, Rebekka og deres børn. Og så vil vi bede dig i dag også for Israel, for fred i Jerusalem. Også at de, dit ejendomsfolk, snart må se dig som Messias, også deres frelser. Vi beder for alle her i menigheden, der er syge eller har det svært. Vi beder til dig for vores bibelskoler, LMH i Hillerød og Børkop, for vil ved søen. Vi minder dig også om de kristne friskoler og den gerning, der øves der, blandt vores børn. Og endelig vil vi bede dig for hinanden, både for os, der er til stede i dag, og for dem, der lytter til optagelserne af gudstjenesten. Gud, hold din beskærmende hånd over Danmark. Hjælp vort folketing og regering til at styre landet efter din gode vilje. Velsigne og bevare dronning Margrethe og hendes familie. Giv dem og os alle noget fred og velsignelse. Og efter et kristeligt liv, den evige salighed, det beder vi om i dit eget navn. Amen. Og lad os som med apostlene til ønske hinanden, at hvor Herres Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed og Helligåndens fællesskab må være og blive med os alle. Amen i Jesu navn. Amen.